Klippet er sponsoreret af Sønderjyske Ishockey Support. Restaurant Nielsen i Åbenrå og Dansk Autohjælp i Hammelev. Goddag Søren, og velkommen til WebTV. Mange tak. Du har en nyhed, du gerne vil fortælle os. Ja, meget gerne. Det lykkedes os at signe os en ny forward. Efter at vi har sikret os Owen, som det er bekendt for alle sammen, jamen, så har vi sikret os en wing. Patrick Asselin har spillet sidste år nede i Rosenheim, hvor han var den mest målproducerende spiller på holdet. En forward, vi forventer os selvklart rigtig meget af. En spilintelligent type, som ved, hvor målet står. Dygtige hænder. Og vi har kun hørt rigtig godt om ham i det research-arbejde, som der har fundet sted her de sidste mange uger. Jeg har kigget lidt på nettet og har oplyst om ham inden. Og jeg kan se, at han er en type, der laver mål helt inden foran målet. Det er eller din factor, vi havde i sin tid. Er det også det, I forventer, han skal gøre? Ja, men ingen tvivl om, altså vi ved jo, at det er derinde som regel, at målene de bliver scoret fra jo ikke også. Og det er jo ingen hemmelighed, at vi har haft lidt problemer med at få spillet tæt nok ind under mål og komme ind, hvor det gør rigtig ondt. Og det er ingen tvivl om, at du er fuldstændig ret. Der har Asselin en af sine forcer, det er, at han søger chancerne ind, han ved, hvor han skal placere sig. Og det er den her spilintelligens, som vi håber at gøre rigtig meget brug af, at alle de der løspukker, alle de der pasninger, der kommer ind foran, jamen der skulle han gerne være en del af det spil, og gerne også få sidste stav på alle de løspukker der. Ja, og i tirsdags, der kom jo nok med en af de største bomber i dansk ishockey i år. Eske, han skifter det sønderjyske. Hvorfor? Jamen, vi havde sådan set indstillet os på en udlandsbak, som vi også havde meldt ud tidligere, at vi kiggede efter en udlandsforstærkning, sådan så vi ville starte på 7 udlændinge. Men jeg har nærmest sagt sådan ud af ingenting, så dukkede Michael op. Hans kontrakt var endt over i Odense, og via få telefonopkald og et enkelt møde, var vi sådan set enige om, at fremtiden den hørte til en lyseblå trøje. Vi kender Michael rigtig, rigtig godt. Ingen hemmelighed, at vi har forsøgt at få ham til Sønderjyske tidligere. En spiller, som vi glæder os til at tilknytte holdet. En personlighed, en go-to-guy, der signalerer overskud, der er god også til at håndtere de unge spillere, der signalerer overskud på isen. Har et godt pasningsspil, og hans positionsspil i egen defensiv zone er rigtig, rigtig dygtig. Han har rigtig gode erfaringer fra landsholdet, så ingen tvivl om, at vi er meget tilfredse med, at det lykkes at skrive af Eskesen, og det gør så også, at vi har hele den defensive linje på plads. Nu har vi Owens, og nu har vi Asselin på plads op foran, og det gør så, at vi kigger efter 2 forwards, gerne 2 centre, men den ene kan blive wing. Der er ikke noget sådan lige om hjørnet, men vi har også nu et par måneder til ligesom at signe de sidste 2 spillere. Og skulle den sidste vente indtil juli og august måned, så lever vi også med det. Vi kan se tegningen til holdet. Derudover der har vi en åben forwardplads til en af de unge spillere. Vi følger dem nu i deres sommertræning, og vi vil give så mange unge forwards som muligt chancen her i august og september i træningskampe og træninger. Og inden turneringen starter, så deler vi så den sidste forward-kontrakt ud til en af vores egne spillere. Ja. Men der er mange sådan, der læser, de synes, at baklinjen den ser lidt tynd ud i år, på grund af, at vi kun har 1 udlænding nu i år. Så er Eske inde, og så er vi de vores egne spillere. Jamen altså, vi starter op med 6 import, og hvad der sker i løbet af en sæson, jamen det ved man aldrig. Men altså, vi er nødt til at kigge vores defensiv samlet, og i Michael og Alfie har vi 2 af ligaens allerbedste målmænd. Og det er ingen tvivl om, at det vi har i ærmet til den kommende sæson er også, at vi meget, meget, meget gerne vil spille noget seværdigt og offensiv ishockey.
Så det gør også, at vi sådan set har haft en plan om at lægge lidt flere æg i den offensive kur end den defensive kur. Men med de forstærkninger, vi har foretaget os rent defensivt i Overmark og i Eskesen, jamen for mig der er det 2 spillere, der til fulde opfylder de krav, vi har. Og om de er udlændinge eller om de er danske spillere, jamen det betyder ikke så meget i vores henseende. Derudover så har vi Mark Sørensen, som fik allerede en masse af kampe sidste år. Vi har Ronny Brobak. Så altså, hvis de unge mennesker de skal blive bedre, og de skal udvikle sig, jamen, så skal de også have istid. Og det må koste lidt på resultaterne på den lange bane. Vi skal væbne os lidt med lidt tålmodighed. Planen er helt sikkert at bruge flere af de unge spillere. Og det må så koste lidt, som jeg siger, på resultaterne, og det må koste lidt på stabiliteten. Men ingen tvivl om, vi slækker ikke på kravene til spillerne. Vi vil stadigvæk gerne spille med, hvor det er rigtig sjovt. Okay, men jeres plan er så, at når de går på isen 1. august, så er truppen komplet? Jamen altså, umiddelbart så sigter vi efter det, men altså er den sidste udlanding ikke på plads til den 1. august, jamen så lever vi også med det. Vi ved, at i august måned sker der utrolig meget på spillermarkedet. Der er en masse af klubber, der har spillere ind og ud til prøvetræninger. Så vi lever også med, hvis den sidste forward ikke er på plads inden sæsonstart. Men lige nu der arbejder vi hen mod, at holdet skal være på plads. Men vi vil ikke stå her og garantere noget, så hellere vente på den rigtige. Jamen, vi siger tak, og nu må han fortsat god sommer. Lige over.